Hej. Jeg skulle hilse mange gange fra Thomas. Jeg har lige gennemgået de sidste regnskaber. Og dine investeringer ser ud til at have båret frugt. Det er vi meget glade for i KE Invest. Jeg skulle hilse mange gange fra Thomas. Ja, du har set med nye øjne på et marked, som jeg aldrig selv har formået at se mulighederne i. Så prøver jeg lige for tredje gang. Jeg skulle hilse mange gange fra Thomas. Du må endelig hilse igen. Du har godt husket min mand, ikke? Ja, selvfølgelig. Men du er måske dybest set ligeglad med, hvordan han har det. Han har det vel fint. Du er måske også ligeglad med, hvordan jeg har det. Er der et eller andet, som jeg burde vide? Nej, jeg taler om helt almindelig menneskelig interesse for dine nærmeste. Vi har jo alle sammen vores små ting at slås med, ikke? Men det vigtigste, det er, at det går godt for KE Invest. Det synes jeg egentlig ikke, det er. Du har da ellers om nogen været med til at hejse det von Beckske flag igen. Du tog mig kun med i det her, fordi du øjnede en mulighed for at tjene penge. Jeg vurderede dig på samme måde, som jeg ville have vurderet en hvilken som helst anden. Og dine visioner var originale. Så det var altså ikke din søn, du tilbød partnerskab? Jo. Det var det selvfølgelig også, men det var ikke det vigtigste. Okay. For tiden har jo lært mig, at man skal stille endnu større krav til sin familie. Hvilke krav kan jeg så stille til dig? Jeg har skabt rammerne for vækst. Du må ikke være i tvivl om, at KE Invest er en fremragende samarbejdspartner på den internationale scene. Men elsker du mig? Gør du? Elsker du din søn? Ja, altså... En far elsker da sine børn. Det tror jeg faktisk ikke, du gør. Hverken mig eller Jan Erik. Altså, du siger... Jeg tror, du elsker ideen om dine børn. Ej, nu må du holde op, Jens. Ideen om, at der er nogen til at videreføre dit livsværk. Det der store imperium, du kalder KE Invest. Carl Eriks investeringer havde vel været mere betegnende, ikke? Tænk, hvis det skulle dø sammen med dig. Børn, det er arvinger. Det er ikke noget, du elsker. Du må have mig undskyld. Jeg går lige og trækker frisk luft.